Vi er Bolig, et privat ejendomsselskab, som i samarbejde med Maldo har været ude og kortlægge, hvad vi har af ledig amperekapacitet på vores ejendom, med henblik på at investere i batterier for at lave netbalancering. Vi har sat batteriet op bag os sammen med Joachim, fordi han simpelthen har en investeringscase, der gav mening for ham. Selve opsætningen er gået rigtig fint. Selve tilmeldingen af nye målere, det har været lidt mere kringlet, men det skal ikke forhindre folk i at starte det hele op. Sammen med Maldo har vi så vurderet, hvilke løsninger der skal op på hvilke ejendomme, og det er jo faktisk valgt at lave 2 pilotprojekter til at starte med. Vi har en ejendom, hvor vi har monteret 2 mindre husbatterier, som er i drift, og så i dag har vi fået et driftssæt, det større solbatteri. Vi tror, at rollerne for batterier de næste 10-5 år er egentlig kun et eksklusivt marked. Om det er en lille batteri som det her, om det er en containerløsning, eller om det er bare hjem til det private, så har du en mulighed for ligesom at bidrage både til den grønne omstilling og have en investering, der er super formidabel. Vi kan se, at der for mange ejendomsselskaber vil være muligheder for at kigge ind i batteriinvesteringer, fordi at der rigtig mange steder på udlejningsejendommen er overskydende batterikapacitet, og det er muligt med det marked, vi har nu, at lave nogle rigtig spændende og attraktive investeringer. De næste skridt efter vores pilotprojekter er, at vi vurderer, om de afkastene er som lovet, om de er så attraktive, som det pt. Ser ud til at være, og hvis det er det, og de er til at få op at køre, så vil vi udrulle det på flere ejendomme og udvide vores investering. Hvis man sidder derude som kunde nu her og har en bolig eller en bygning med frie ampere, så overvejer, hvordan kan man øge sit eget forbrug, hvordan kan du reducere din elregning, så er det egentlig bare at tage fat i os. Så står både mig og mine kollegaer klar til at tage imod jer.